Vi har haft mulighed for at lege lidt og være lidt mere kreativ og lave noget, som man i virkeligheden har lyst til at tage på, også selvom man ikke er på arbejde. For mig er det vigtigt at vise med uniformerne, at det både er en uniform, men med et moderne twist. Og det har Michael og Tatjana heldigvis fra starten været med på, at det ikke bare skulle være en sort t-shirt med logo, men at man gerne måtte gå ind og tænke det som en lidt mere sådan fashion forward item, og ikke bare en kittel eller bare en uniform. Jeg synes altid, det er sjovt at sådan udfordre sig selv kreativt og designe et stykke tøj, som skal passe flere forskellige kropstyper, at det ikke kun er én bestemt kropstype, man designer til, men at det skal kunne matche flere forskellige. Og jeg synes, at hele konceptet omkring Movie House Hellerup er super lækkert og noget, vi mangler herhjemme. Så jeg synes, det var en sjov opgave, da Michael og Tatjana kontaktede mig.